måske. Skal du bare se her. I går der fandt jeg det her hæfte. Et hæfte, et tandtagehæfte. Ja. Det ser meget spændende ud. Det sidder 17, ikke? Der. Nej, nej, professor. Nej. Gør det. Professor? Nå, nå. Jeg vil vække de døde til live igen ved at hælde giftkemikalier ud over deres grave. Og så vil jeg herske jorden sammen med... Nå. Over i redskabsskuret, ikke? Jo. Der har vi en masse gamle kemikalier, som vi slet ikke må bruge mere, når det er giftigt stads. Så jeg tænker på, hvis vi nu blander hele lortet sammen, ikke? Så hælder vi hele pisset ud over de nye grave der. Ah, smart. Men altså... bliver vi så ikke også et, eller hvad? Ja, helvede Carsten, man. Jeg siger jo til hende, inden jeg gør det, ikke? Ah. Nej, vi to sgu da ikke her. Nu sidder vi nede på Carbanen. Ja, Carbanen. Ved du hvad? Carsten, du må hellere smutte, ikke? Hvis chefen ser dig, så får han sgu bare for nakken igen. Vi går nede på Carbanen. Det gider jeg ikke, det. Pisse der. Kan du lige tage den her med, ikke? Du må ikke drikke arbejdstid. Vi ses, Rikker. Jeg vil bare lige finde dig ind i et kig. Hvorfor det? Jeg tænkte bare, at vi kunne få jer sådan noget til bussen. Hvis du vil. Jo, det kan vi da godt. Okay. Kom. Okay. Du har også benet, ikke? Jo. Det er fint også. Jeg skulle ikke tænke så meget. Jeg kan ikke finde min vand. 3 sekunder. Okay. Jeg har ikke finde den, men lad os bare gå. Har du været gammel med lejen til? Lige siden jeg gik ud af skolen. Okay. Oh, der er de fandme igen, din voice. Hvad er det galt? Det er bare alt det kærestepis, det er kraftigt, men... Det ser brækse over. Ah, Gregers. Men da jeg prøvede at fælde sgu mange gange. Sådan en flash-fjæl som bare. Det
Det er sgu længe siden. Ej, men min bus kom. Men vi ses i morgen. Okay. Flot fyr som mig. Hvad så, Carsten? Hey, Gregers. Der er noget morgenmad. Ah, ved du hvad? Ellers tak, du. Jeg skal sgu videre. Ja, Jordan. Arbejde kalder. Jep. Kan du hygge dig? Hvad jeg snakker om? Graven er brudt op! Sig mig, har du kendskab til det her? Jeg spørger, om du har kendskab til det her, din bondejokker! Glem det, din amatør. Jeg kontakter politiet. Hey, hey. Lige vent lidt, ikke? Vent lidt? Politiet skal ikke ind i det her, vel? Er du klar over, at det er en alvorlig forbrydelse? Har du nogensinde hørt om lig, der kan grave sig selv op og stikke af? Narrøv! Sæt! Det kan du ikke! Hvor mange har det rendet med? For det må vi tænke på! Væk fra dem. Der er nogen, der hælder drikken ud. Ja, slap nu lige af, mand. Prøv at sætte derovre, mand. Hvor? Der, mand. Jeg giver sgu en bar. Hvad så har de? Hvor skal du gang ind, du? Ja, jeg skal. Ja, helt ved ham. Prøv at sætte der. Prøv at se derovre, mand. De giver den sgu hele armen, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hvad fanden er det, der kælder, dumme kælder?